Vi er Bengtsson Sygdom, og vi er på Gefion Gymnasium i København. Og vi er her for at spille lyrik og musik gennem 3 århundreder i vores musikalske genfortællinger. Der bliver både lidt rap og lidt beats og lidt real lyd og opklippede stemmer og viser og sang og alt muligt forskelligt til at prøve at fortælle om Ludvig Holberg og H.C. Andersen, Tom Kristensen og andre gode forfattere. Ja. Og vi gør det, fordi vi kan lide det. Jeg var fri. Forstod jeg for sent. Gud har villet mig sådan, men hvad har han ment? Jeg tænker, det er super fedt. Ja. Det er meget fedt at få sådan en oplevelse af digte. Ja, men det er meget inspirerende, vil jeg sige. Altså, jeg får lyst til at læse lidt mere og undersøge noget af den danske litteratur der, ikke? Det var fedt. Altså, det var en meget speciel oplevelse. Meget sådan, altså, det var ligesom fedt at høre de her digte og sådan noget udtryk på en anden måde. Og det var lidt mere sådan spændende på en eller anden måde. Altså, man blev fanget mere af det, fordi der var ligesom en bestemt stemning i forhold til, når du bare læser en tekst. Jeg er meget glad. Jeg synes, det var en super fed oplevelse, og jeg synes, det er fedt at se, at Hans og Ulle er så meget performer og får sådan et publikum med. Og jeg tænker, der er sikkert mange elever, der går herfra og tænker, okay, dansk litteratur, også ældre dansk litteratur, kan egentlig være meget fed. Og så tænker jeg, halleluja, så my job is done.